Ej, er jeg den eneste, der faktisk har glædet mig lidt til at komme i skole igen efter sommerferien? Ja. Jeg har ikke savnet skolen, for jeg har gået i sommerskole hele sommerferien. Oh my god, det er den nye pige, og hun har bryster. Jeg kan ikke lide hende. Hun virker da meget sød. Hej, jeg er din nye klassekammerat. Hej Ken. Wow, du kan næsten mit navn. Hvorfor gider hun at snakke med Lars? Vil du være venner på Facebook? Helst ikke. Ja, han har jo briller og er mega nørdet. Eva, det er ikke brillerne, der gør ham grim. Hej, Barbie. Jeg vil bare lige høre jer. Ved I, hvor toilettet er? Ad, skal du skide? Ja. Måske er det fordi, at jeg er lidt nervøs på min første skoledag. Er din bryster ægte? Det er plastik, ligesom min taske. Ødelægger du ikke planeten med alt det plastik? Altså, mine bryster, de er næsten ægte. Så du skal slet ikke tro, at du kan komme her og bare tro af noget med det samme. Det var virkelig dejligt at snakke med jer. Men nu vil jeg altså lige hoppe på toilettet. Skal I med? Jeg skal faktisk også. Nej, vi gider ikke med ud og lukke til dine plastikbrutter. Okay, vi ses. Hun er godt nok meget glad. Ja, hun er sikkert lige så falsk som hendes bryster. Ej, skal vi ikke stjæle hendes taske? God idé. Der er den. Men hvorfor er det egentlig, at vi skal stjæle hendes taske? Alle ved ligesom, at ens mest personlige afsløringer ligger i ens taske. Ja, Eva, det er jo kun folk med tasker, der ved sådan noget. Hurtigt, Eva. Tag hendes taske. Hun er snart færdig. Jeg tror altså ikke, vi har så travlt. Tag den nu bare, Eva. Lad mig nu være, Brian. Okay, lad os se, hvad der er i. Okay, vi har en læbestift. Vi har en lipgloss. Og selvfølgelig en slankedrik. Oh my god, det siger jo bare alt om hende. Jeg er ikke helt med. Eva, det er tydeligvis den mest falske person, du nogensinde har mødt, udover Louise. Ej, I har fundet min taske. Ej, hvor er I søde. Ja, vi fandt den inde på toilettet. Ja, altså drengenes toilet. Vildt underligt, at vi fandt den derinde. Det er sikkert Lars, der har stjålet den og lagt den derinde. Det vigtigste er jo, at den er fundet. Tusind tak. Ja, Lars, vi har jo set hinanden på sommerskolen, men hvor har jeg dog glædet mig til at se alle jer andre igen. Det er imponerende, hvor meget man kan lære om blæksprutter på 4 uger. Ja, men nu skal det altså handle om vores nye elev. Sig hej til Barbie. Hej, Barbie. Hej, Ken. Hvad så der, Barbie girl? Hej, Ken. Ja, vi skal nok lave en navneleg senere. Hun virker så mærkelig. Det ved jeg ikke. Virker hun ikke meget normal? Også! Bare roligt, det sker hele tiden. Du må godt sidde ved siden af mig, Barbie. Der har ikke siddet nogen der siden 0. klasse. Okay. Gud, hvor lugter her dejligt af makrel hernede. Det er bare min madpakke. I dag der skal vi starte timen med at snakke om mobning, fordi det har vi rigtig meget af. Er det ikke rigtigt, Lars? Det ved jeg da ikke. Så nu skal vi altså ud i en rundkreds, og så kan vi sige noget pænt til hinanden. Godt så. Rita, vil du starte med at sige noget sødt til Eva? Der er ikke så meget at sige. Okay, hvad med at Barbie prøver at sige noget sødt til Rita? Du har virkelig smukke øjne og en virkelig flot hud. Tak. Hvad mere? Jeg tror også, du er en god ven. Barbie, prøv med Louise nu. Louise, dine meget ægte bryster er så flotte. Oh my god, tak. De var også mega dyre. Jeg kan godt lide hende. Ja, skal vi ikke spørge, om hun vil have Evas billet til biografen i aften? Jo, god idé. Så kan vi se Barbie. Husk at se den nye Barbie-film i biografen, hvis du også elsker plastik og falske bryster.